Og ja, I skal bare blive. Jeg kan nemlig godt lide 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, hjælp, hvad skal man med sig? Ikke en skid, sidder og chiller 5 om natten, shopper Nicky. What? Farid han er her også. Tjuv, hvad med Farid ham? Jeg vil gerne Fuck det her, jeg er ligesom lille Per på et klaver. Skud ud til Blakke, han er min nær. Woo! Han er min nigger. Yo. Går ind i den kiosk, køber den der yum-yum. Vælger selvfølgelig den gule yum-yum. Jeg så, jeg kan lege med... Jeg kan lege med den her... Der er en blondine, der tager til mig. Jeg ser bare blank ud. Jeg sender skud ud til alle dem, der har auto. Hold din kæft. Det var lavet før. Hvad? Fuck, men det er jo et helt hus, man. Det er World Trade Center, det her, man. World Trade Noodles, nigga. Det er det, jeg skal sige. World Trade Yum Yum. Oh, fuck! Ja, det er det, jeg vil sige. Er det det, du vil sige? At dit navn er Farid. Shop, den lå der lige pludselig, jeg ved ikke, hvad der er. Mit navn er Farid, og jeg er 2 år gammel. Jeg ligner Jeg er en... fucking shit. Shop, den lå der, jeg ved ikke, hvad det mener. Hvad? Gennemsnit. Nå, det er fordi, du er ikke stoppet med En at dum record. blondine taler til mig, jeg ser blank ud. Yeah, han går hårdt til den, Nicky. Auto. Han går hårdt til den, Nicky. Piger, se ham, prøv lige se ham. Banat. Dejligt lækkert. Hår, smooth, yeah, boy. Hvad? Er der nogen, der kigger? Nej, det er, YouTube. Skud ud til alle jer, der virkelig kigger på den her video, men jeg elsker. Der har auto. Du gør det til grin nu, mand. Jeg sover. Man, okay. Det er det, jeg siger. Hvad spørger du om for, man? Jeg sover, min telefon ringer. Ja, det er Jeg sover, folk de har iPhones og sådan noget der, ikke? Og folk de har iPhones, jeg ved ikke hvad. Prøv lige at se min telefon. Sker det, G? Han optager, vi skal være stille. Når du hører små chok til Oscar, damerne er mok. De kan bare ikke få nok, selvom vi skal stoppe. Så hopper de ned og op. Det er ikke helt fucked up, men home, vent nu lige min lille bitte pige. Det er ikke fordi vi vil have, I skal skrige. Og ja, I skal bare blive. Ja, kan vi nemlig godt lide. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Hjælp, hvad skal man med at sige? Ikke en ski, siger 5 og... Ej, det er sygt, Det er svært at rappe hurtigt. Men det er svært at rappe hurtigt på det beat der, jo. Ja. Fordi det skal tanke. Jo. Se part 2 om lidt. Jeg er